Vi forestiller os, at vi har 5 ting, vi skal putte ned i et glas vand. Her har vi visualiseret det ved hjælp af 5 bær. Dem putter jeg ned i et glas vand. Nu har jeg altså 5 bær i et glas. Hvis jeg så tilsætter, det var lidt 100 ml, så svarer det nu til, at jeg har 5 bær per 100 ml vand. Det vil sige, at vi har 5 bær per 100 ml vand. Hvis jeg så tager 5 bær mere og putter ned i mit glas vand, så har jeg altså 5 plus 5 bær nede i min 100 ml vand, altså 10 bær i 100 ml vand. Det vil sige, at vi har nu 10 bær per 100 ml vand. Hvis jeg så derimod tager til det, jeg har i forvejen, og putter yderligere 100 ml vand i, så har jeg altså nu 200 ml vand. Og jeg har stadigvæk 10 bær. Det vil sige, at jeg har nu 10 bær i 200 ml vand. Hvis jeg tager halvdelen, nu har jeg så mit fine glas vand her med 10 bær i 200 ml vand. Hvis jeg så hælder halvdelen over i et andet glas. Sådan at vi har nu 2 glas her, som begge to har halvdelen af bærene og halvdelen af vandet. Så svarer det jo faktisk til, at jeg har igen 5 bær per 100 ml vand. Så koncentrationen er altså den samme, som vi startede ud med. Det var ikke så godt. Nej.